hvad laver du her? Du skulle hente Ophelia. Erik. Jo. Jeg bliver simpelthen nødt til at give jer en lærestreg. Kom herhen, drenge. Sæt jer ned. Sæt dig ned, Jeppe. Nu. Der er en time tilbage af undervisningen, og det vil jeg godt have, at I bruger her i klassen. Uden mig. Alene. Okay, ja. Jamen, ved du hvad, jeg synes, det lyder som en rigtig, rigtig god idé. Jeg har vel set en grøntsag før. Ja, Osman. Min storsøster, hun havde engang en appelsin. Ja. Mm. Ja. Ja. Så det er godt nok. Okay. Ja. Her, der er opskrifterne. Nå, skal vi se på stallene?